Velkommen til Hesteløb i Sakabana, og det er ud til, at vi snakker lidt bagud her. Han er tabt i skuden ned ad bjerget, det er ud til, at det er skidt. Det er skidt. Det er ikke godt nok. Ikke optimalt for en hestefører i første klasse af den polske mesterliga. Det er Zakopane-løbet, hvor det er Sakker bagud. Det er altså et større løb end Tour de France. Hold lige til alle tilskuere. Giv ham fingre. Alle tilskuere for at følge én hest. Én hest. To heste. Gert, der er lidt vlog, du kan vinke derom. Jeg vinker kun til gamle damer. Jeg bremser kun for hetero, og jeg vinker kun til gamle damer. Og så er vi altså kommet her til det samme Sakopane, som sidste samme etape. Vi er kommet til bjergsporten, og vi er så ind i en sti. At det er Armstrong og Basso, der kører der foran. Det er jo her. Altså, og alligevel kan det altså køre. Det er imponerende. Der er nogen, der kan køre med Big Guitar-vognen. Det er jo vanvittigt det der. Ja, altså, jeg kommer op på. Jeg tror, det bliver en vanvittig sprinterafgørelse i dag. Og godt, tak af for Sakopane. Bjergsporten. Vi er tilbage om lidt med slutspurten. Og det er du med, så kan vi slutspurten her. Det er vanvittigt dårligt, det går. Prøv det den vej. Den løber ud her. Færdig, og alt det er fra starten her. Der er springfyldt med mentangas, og duften er ganske enkelt ret fuld. Vi er i gang med slutspurten her, og det ser ud til, at vores hest er ude langsomt i forhold til de andre. Jeg kan se lille ud her. Det er turen. Det er dumt træk. Som er det svært. Altså, nogle af de det er altså til vores hests fordel, den ikke kan trække noget som helst opad. Jeg takker af endnu en gang. Det har været ærligt at kommentere mere, men vi bliver altså kun til en 3. plads ud af 3, og det var jo fremragende. Vi kan vinde medaljer. Og så er vi altså ved at være ude i overhængsbanen her, som vi kan se. Det er snart til Helles røde skær. Så der er altså en bil, det må være... Servicevogn. Ja, der er styrtet det for en bjerget. Det må være... Der skal have vand. Ja. Når jeg blot byer af med vitterne, så er der ikke nogen, der kan holde masken. Det er tæt ud til, at vi kommer ud af overhængsbanen endnu en gang, og det er... Det kan ikke være værre for vores hest. Nej, det er ikke andet. Ja, han er stadigvæk i skoven, og jeg troede ikke, at alt det øst ville være så skuffende og kedeligt. Jeg har kun én ting at sige. Glæder mig til Paris-Roubaix. Fra igen. Det er faldet fra igen. Det er så med det er meget trist ud på lægterne. Ja, så er der så gammel. Det er ikke rart at se, som folk de er skuffede ved her og kommer ind der stærkt op igen. Det er stærkt, der kan blive ved. Stærk udholdenhed. Sikke en hest. Sikke et mandsmod. Hvis en hest skal have det. Det er fuldstændig ligeglad, hvad han håber, den sponsor ikke en hest. Ikke et cykeløb, det er jo ærligt. Man kan bruge sten af. Det bliver rigtig. Vi takker af endnu en gang. For 5. gang takker vi af, og den her gang mener vi det. Ja, der kommer højbilletter, de skal ned og ind med de styrtede ryttere. Det er... Og den er altså glemt at være cyklerne med. Det er surt. Jeg kan cyklerne deroppe. Og jeg kan altså sige, at tilskuere, de begynder at blive meget, meget tættere, så vi kommer mod toppen. Det er altså den største seværdighed af Sakopane, man kan sige tilskuere. De står, de er meget spændte. Prøv lige at finde tilskuere. Prøv lige at sige, de går med et papsvær det hele, så vi kan spille den forskellige. Det er vanvittigt. Prøv lige at se, så mange tilskuere der er. Vi er i nærmere slutningen her i Le Sakopane. Gjorde det Sakopane, eller Bane var det her? Sakopane, var det ikke det? Jo, Sakopane her. Så er det Sakopane. Ja, tak af med masser af tilskuere. Og så er der så udbrud her i to Sakopane. Det er den bedste der er gået ind. Den jeg overhovedet ikke set mere end fra sidste pladsen, der er med det her udbrud. Altså kører der stadig alene i håb om, at han kan køre alene ind i slutspurten her i stadigvæk ret bevægelse. Jeg ved ikke, hvor lang tid det er kørt nu, men ja, det er altså en rute på små 8 kilometer, så det er altså gået uhyre langsomt. Tak af herfra på det Sakopane, hvor der virkelig er gang i sværene nu. Jeg tror altså, at
Der er gået kuksit ned til Tour de Zakopane. Vi er nu nået til Mount Everest, ser det ud til. Vi er kørt alt for langt. Så tror jeg altså godt, at det her må være en fejl på GPS'en, der er indbygget næsten tryk. Der er noget galt her. Det kan ikke passe, at man skal til Himalaya-bjergene for at komme bare de 8 kilometer. Her stakker af fra et forvirret nu Tour de Zakopane. Godt. Zakopane er lige sluttet. Vi fik altså hentet den rulle, der var stak af, og det kan så sige, at vi er vindervognen. Må vi høre en lille julehaver vindervognen? Det er det er en stemning, og det er en glødende hundegat. Han har altså kun løbet hele vejen igennem, og vi skal have en kommentar fra ham, da vi kommer tilbage til studiet. Og jeg er altså vinderen af Tour de Zakopane. Har du en kommentar? Den er vildt. Har du en kommentar? Jeg så udtaler, at næsten ikke vil udtale sig til pressen i øjeblikket. Jeg går så rundt der overvældet af glæde. Der er lige vundet det absolut største cykelløb i verden. Der er absolut ingen tvivl. Se lige. Et udstråler af glæde. Det er vanvittigt. Man kan ikke lade være med at fælde en tårer. Det er så smukt. 2 heste til at glæde så mange mennesker. Se, hvor de står. Blokkes omkring den som vilde, som fluer om en nybagt hundelort. De er så stolte. Og der er så også vrede, der bliver udtrykket fra de andre heste her. Det er vanvittigt, at de gider ikke mere. De har lyst til at tælle i af sig selv. De har tabt det løb, de har trænet til hele deres liv. Det er vanvittigt. Så gav fra et meget dramatisk Tour de Zakopane her, hvor vinderne er glade. Og nu skal de jo have champagne i klubhuset, tror jeg. Det er ærligt.